Det er sådan, at hvis vi kigger på IT-markedet i forhold til rekruttering, så er der ikke så mange kvinder at tage derude lige nu. Det vil sige, at hvis vi alle sammen stiller mål op i forhold til at rekruttere nogle af de seniorkræfter, der er som er kvinder, hvis vi alle sammen gerne vil være 50% kvinder på det, så vil det virkelig bare være en konkurrence, hvor vi tager markedsandel fra hinanden. Det vi har identificeret, hvor vi virkelig kan gøre en forskel, det er at lave en tidlig indsats. Det vil simpelthen sige at få flere kvinder peget over mod de IT-jobs, der har ledelse i IT og de IT-fagligheder, der er. Men vi arbejder også med det i forhold til at komme ud til nogle af de forskellige uddannelsesinstitutioner, og vi arbejder især med det i vores rekruttering, hvor vi gør rigtig meget ud af at få opfordret nogle af de unge mennesker til at komme ind, så vi lægger praktikprogrammer ud. Vi arbejder med rigtig meget med studiejob ansættelser, og vi arbejder også med at inkludere folk med forskellige udfordringer og sådan særlige færdigheder, som man kan sige, det kan være svært at finde plads til på en almindelig arbejdsplads, men en arbejdsplads som vores, hvor vi alle sammen er lidt specielle i forvejen, så kan det være nemt at skabe rum til, eller der er mulighed for at skabe rum til, at man godt kan udføre et stykke arbejde, selvom man har udfordringer med sociale færdigheder eller andet. Så det har vi lagt rigtig meget vægt på, og det er nogle af de ting, som vi har flyttet os på, som vi føler har løftet vores diversitet væsentligt de sidste par år. Ligestilling gælder selvfølgelig også imellem fagligheder. Det er klart, at når man er i et bureau som vores, så vil man til enhver tid hylde dem, som løser de rigtig svære udfordringer i 11. time. Og man hylder også dem, der får landet en fed ordre hos en spændende kunde. Men der er rigtig mange mennesker involveret i at løse en opgave, og der er rigtig mange fagligheder, som ikke er så ekstroverte. Og ved at gøre en målrettet indsats mod at hylde de forskellige fagligheder, så får vi faktisk også løftet diversiteten. Så for os er diversitet og inklusion og hyldelse af fagligheder og forskellighed den samme ting. Hvis jeg skulle give tre gode råd omkring, hvordan man kan arbejde med diversitet, så vil jeg for det første sige, at vi er ikke selv i mål. Det er et ongoing stykke arbejde, og det kommer det til at være i lang tid. Vi har fokuseret på at få løftet diversiteten i de unge mennesker, vi ansætter. Det er meget nemmere, og man får en fantastisk pulje af motiverede unge mennesker ind, og det er en stor fornøjelse, og det er fedt at gøre noget ved. Så skal man arbejde med uddannelsesinstitutionerne. Vi skal simpelthen have flyttet diversiteten i de studerende, uddannelsesinstitutionerne tager ind. Jo større den diversitet bliver i deres optag, jo større bliver vores mulighed for at rekruttere diverst. Mit sidste råd, det er at tænke ligestilling meget, meget bredere end bare køn. Tænk ligestilling på tværs af lande, ligestilling på tværs af faglighed, og generelt ligestilling og det at hylde de forskellige fagligheder er noget, der har fungeret rigtig godt for os.